Jeg har altid været ekstremt fascineret af visuelle indtryk og musikvideoer helt tilbage fra sådan nullernes R&B. Og sådan. Jeg kan huske, da jeg var helt lille, gjorde jeg meget ud af det der med at danse til en masse musikvideoer. Så jeg tror altid, det er noget, der sådan underbevidst altså sådan har fyldt rigtig meget. Men jeg tror, da jeg begyndte at lave musik, så tænkte jeg ikke så meget over det. Men jeg er sådan blevet klogere på, at det, der ligesom drager mit øje, det er meget sådan det dramatiske, det prangende, punkfarverne, det psykedeliske. Det må rigtig gerne være dramatisk, og det må rigtig gerne være storladent på sådan den ybercool måde. Og så jo ældre jeg er blevet, jo mere musik jeg har hørt, så er jeg faktisk faldt over en fyr, som jeg virkelig synes gør det godt. Der er ikke så mange, der kender ham. Han hedder Sam Chirnside. Og jeg har faktisk fundet lidt af ham her på YouTube. En russer, der snakker om ham. Fordi han er så... Altså han har lavet en masse artwork for et pladselskab, der hedder New Wave. Det han kan, det er, at han kan lave de her vilde farvekombinationer, som bare på en måde udtrykker en masse følelser. Eller jeg synes, han lægger simpelthen så meget følelse i sine billeder, at jeg kan ikke lade være med at blive draget. For mig er musik og det visuelle meget emotionelt, så derfor jo flere følelser, man kan lægge i det, jo mere draget er. Der er også en anden musikvideo, hvor han gør det her. En anden kunstner, som også gør det ret cool, det er et band, som hedder First Aid Kit, som har lavet en musikvideo, der hedder Sitter Lane. Og det har også det her med at lave det lidt virkelighedsfjernt. Så på den måde er det ligesom farverne og udtrykkene, som kommer til at definere stemningen frem for en reel sådan historiefortælling, hvilket jeg er rimelig draget af. Men jeg havde engang en veninde, som sagde til mig, at LEA-projektet går rimelig meget ud på at skære ind til benet. Og jeg har virkelig tænkt meget over, okay, hvordan skærer vi ind til benet? Og det synes jeg egentlig, at man kan gøre ved at have en historiefortælling, som er rimelig ærlig. Det er virkelig vigtigt, at det skal være ærligt. Så jeg har prøvet sådan at tænke på, okay, hvilken musik lytter jeg til, som gør det på den ærlige måde? Og det synes jeg faktisk, at bandet Rye gør ret fedt. De har blandt andet to musikvideoer, hvor de virkelig fokuserer på det her med historiefortællingen. Og det kan for eksempel være The Fall eller Open, som man kan se her. Det er ret fedt, at man føler, at man sådan bliver taget ved hånden og ført igennem sådan en hel livshistorie, og på den måde kommer rigtig tæt på kunstneren. Det synes jeg er vildt fedt, når det visuelle på den måde kan få lov til at give en et bedre indblik i, hvem det er, man har med at gøre. Men på den anden side kan jeg egentlig virkelig også godt lide, når det bliver skørt og mærkeligt, og det må virkelig gerne skære ud. Og der synes jeg faktisk, at Lowly har gjort det ret fedt, og har valgt at lave en animeret musikvideo i Dear Eyes. På den måde så bliver det simpelthen så abstrakt og skørt, at man føler, at man kommer hen i en helt anden verden. Og det må musik jo også gerne være. Musik må vildt gerne være sådan eskaperende. Så derfor så er det en fed måde at gøre det på. Jeg bruger ret meget Instagram. Jeg elsker det der med, hvis der er et eller andet ord, et eller andet hashtag, som man lige tænker, det kunne være cool. Så sådan at undersøge det, se hvordan andre har brugt det. Det var sådan, jeg faldt over Sam Chirnside. Jeg kan huske, han lagde et billede op. Hvad var det for en kunstner? Jeg tror måske, at det var... Hvad er det nu, han hedder ham for? Au, au, au. Elok. Elok, han har nemlig udgivet noget med Next Wave. Og jeg så hans billede. Jeg har selv med LEA-projektet været inde og prøvet sådan at forvrænge en masse farver. Sådan. Jeg har ikke rigtig set det før. Og så jeg hans billede, hvor jeg bare var sådan, wow, det er lige spot on. Og så er jeg blevet bedre til at bruge Instagram. Det er jo altså det vildeste forum til sådan at kunne love til at udvide sin visuelle horisont, synes jeg. Altså for mig er musik og det visuelle altså én ting. Fordi min musik er rimelig meget bare mig, man får. Så jeg tror også, det der med den altså, visuelle og musikalske udvikling, jeg har fået, er kommet meget i takt af, hvad der er sket for mig i mit liv. Så derfor tror jeg, det har været en meget naturlig overgang. Jeg havde en far, som var, hvad kan man sige, meget entusiastisk, og han var sådan... Alle hobbyer, der findes på den her planet, dem har han haft. Altså virkelig, og han har ikke bare haft dem, han har virkelig overtaget dem. Han gik meget op i det. Jeg kan huske en periode, så gik han meget op i sådan asiatisk kampsport. Og sådan, han samlede meget på sådan samurai-svær. Sådan, så jeg kører lidt sådan kimono-stil, og det er meget inspireret af ham. Han har altid været meget influent på det. Så derfor han købte en masse bøger om sådan en kampsport, og dem kigger jeg også rigtig meget i, når jeg skal prøve at finde inspiration til det, jeg er. Jeg kan også rigtig godt lide det etniske touch.
Og det har han også været ret god til. Min far, han var fra Cape Town. Det kommer jeg også til at fortælle om, når vi snakker om musikken. Men min far var fra Cape Town, og hans forældre flygtede under 2. verdenskrig. Og der er noget Holland, og der er noget Australien. Og jeg har boet 10 år i Grønland. Så det der med, at der er noget etnisk, er virkelig noget, der fylder meget. Så det tror jeg også finder rigtig meget inspiration. Så hvis man skal være lidt selvfød, så kigger jeg også i gamle familiebilleder for at finde noget visuelt. Når jeg finder inspiration, så kan jeg egentlig, selvom jeg rigtig godt kan lide at finde inspiration ved Instagram, så tror jeg, der er en ulempe ved det, fordi det nogle gange kan blive lidt for opsøgt. Altså det er sgu ret fedt, når det ikke bliver så kunstigt eller sådan. Så derfor kan jeg rigtig godt lide at finde inspiration i noget i hverdagen. Noget, der altså ligger inde i mig i forvejen. Og derfor benytter jeg rigtig meget gamle familiedigte. Min far, han skrev digte og sådan og gamle sådan slægtsforskningsblade eller sådan. Fordi min farfar, han var tysker og sådan, og jeg elsker tysk. Jeg er virkelig en sukker for tysk, hvilket jeg synes, der er, ja, det har kære også et eller andet. Jeg finder sådan en masse sjove billeder og bøger og billeder, der allerede ligger i forvejen derhjemme. Ja. For på den måde bliver det en naturlig ting, det visuelle, i stedet for at blive en påtaget ting. Det tror jeg også, man skal passe meget på med.